Hej. Hej. I dag så skal vi så lave de der skumfiduser her. Og så skal vi så lave Chubby Bunny challenge og se, hvor mange vi kan have i en mund. Det er lige præcis det, vi skal. Chubby Bunny. Intet problem. Sjovt. Nu kender du mig godt. Nu er de elastiske. Chubby Bunny. Jo. Det er fint, vi har op nu. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Jamen dog. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Den er okay, Chubby Bunny. Men det er lige, for jeg har lige taget en ind. Jeg har 4 inde nu. Du ligner en jord. Nå! Lige dengang jeg fik fjernet mine visdomstænder. Chubby Bunny. Ja, okay. Chubby Bunny. Hvad er det, du siger? Chubby Bunny. Jeg har 5 inde nu. Kom nu! Er det mere? Du har da stået din personlige rekord. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Fedt. Og det er ud over det hele, Kit. Hvor er du dog dygtig. Nå, slut.